Du skal da være glad for, at der ikke er syltet agurker på. Du skal være glad for, at det ikke er en og ristet løg. Vær glad. Velkommen til Emoji Guide. Du får jo nogle emojis i filmen, yes. Lærke, for en, du er lidt vild med. Så vi skal ligesom se på, hvad ville man synes om de her emojis, hvis man fik det? Skal vi sige, man har... Man har været på én ude date. I har kun kysset. Okay. Ja. I har ikke pillet, I har kun kysset. Er I klar? Ja. Ja. Så har det altså været et dårligt kys. Hvad hvis han laver sjov med dig? Ja, tak for i går, så fik man den der. Ej, det ville være nederen. Ikke? Jo. Okay, jeg skal ændre den. Den er lidt lunken. Tak for i går. Hvad så, hvis man fik? Det udtrykker jo, at man har lyst til mere. Mm. Eller det kan være noget med desserten, man fik. Jeg synes både, den kan være, ej, det er for sjov, eller... Ja. Ja. Vi skynder os videre. Du har altså skrevet her, hvordan man skal tolke det. Det synes jeg ikke, man kan sige. Det er altid op til den enkelte at tolke hånd og fersken. Ja. Det kan komme skal an på. Skal vi gå ud og plukke ferskene? Det kan det være. Eller, hallo, husk lige at tage en ferske med, når vi ses. Ej, jeg er altså også der. Ja. Det synes jeg ville være for voldsomt. Jeg kan mærke, at du synes, det var lækker. Så skal den virkelig være lækker, ikke? Okay, nu er vi der. Så jeg synes, det er en svær præmis med daten, fordi hvad er det for en date? Skal de være kærester? Skal de have børn? Hvis det er en knaldtur, så er det jo... Så er det fint. Hvad hvis det bare er grøntsagen? Skal vi spise aubergine i aften? Så vil jeg ikke elsker aubergine. Aubergine. Nå, jeg kan ikke lide aubergine. Gør det ikke? Nej, så jeg tager den her. Må jeg spørge noget? Ja. Hvis vi nu siger, det er med aubergine, ikke? Ja. Hvor starter den så? Og jeg ved ikke, er det noget... Ej, det bliver jo nødt til at... Altså, det er jo inden for helvede. Okay. Okay. Sådan havde jeg aldrig tolket den. Nu er der nogen, der har tolket det for os her. Og her står nedenunder Doggy Style. Extra cute me. Hvis jeg fik den der, så ville jeg tænke, hvorfor sender han mig en pudel? Ja. Og prøver at være smart med solbriller. Jeg forstår det ikke. Nå. Ja. Men det er jo frækt. Altså, jeg synes, det der chokolade på skaber lidt forvirring i forhold til hvilken donut det er. Vi vil hellere have den med glasur, eller lysglasur. Og så ved jeg heller ikke med senap på pølsen. Ej, det ved jeg det kom ikke. Til at svige. Dislikes. Du skal da være glad for, at der ikke er syltet agurker på. Du skal være glad for, at det ikke er en og ristet løg. Vær glad. Nej, den var god. Det er den faktisk er en rigtig god en. Den er god. Ej, det er sådan en, man får, når der er nogen, der vil invitere en i biffen og så jagtsæson. Den er en god en. Ja. Det er noget, vi godt vil. Likes. Det bliver klart. Det klæder dig.